verlasst sofort mein Haus. Auf der Stelle. Euer Haus. Denmark's coole Oma, na wie kann man sie das spüren? Denmark's wenn die Oma, Stecker nach der Schleppe blühen. Am Strand in der Ibis, Santiago El Achi, zur Oma in Urlaub, Bullen, Pony. Denmark's coole Oma, na wie kann man sie das spüren? Denmark's wenn die Oma, Stecker nach der Schleppe blühen. Am Strand in der Ibis, Santiago El Achi, zur Oma in Urlaub, Bullen, Pony. Der wo ja kommer fra, træerne nogle og der. Vi slår et vandløb med elektriske bolde. Og der løber en jord så hurtigt, at man næsten ikke kan måle den. Selv med en laserstråle der. Ude ved Krebsø kan man grille og bolde skråle. Og skrige om kamp og knide løs på sin tarp. Og leve knallert larm som en cykelhjul med pap der. Hvad vil du have mere? Vi har fasaner på bålet. I honning og lær. Vi har en trailer med Hancock. En dronning til vær. Vi har en bjørn i en længe. Rollinger fra fadene, skider i skoven og danser rom og dans i bladene. Bladene. Hvor er det her fra? Bow! De kalder det land, blandt andet. 2 timer væk fra vandet, med rak og bak i sandet. Der bakkede vi op, der bakkede vi op. Til en bakke topdags bak fra en kop. Sat ild til en stok, der var big nok. En drang i en børneflok. En flok unger der ikke kunne få nok. Så tjek vores sele bukser. Slanger med så uden en stok. Keep it.